Mit navn er Ina Suzuki, og jeg er akupunktør. Jeg driver klinikken her i Hvidovre for 13 år, og vil gerne give dig 3 gode råd til, hvordan du afhjælper folkesygdommen rygsmerter. Det første råd, jeg vil give dig, er at drikke en hel masse vand. Ifølge traditionel kinesisk medicin løber blæremedian langs ryggen. Det vil sige, at alle ubalancer på blæren kan give rygproblemer, og for at undgå det, at blæren savner væske, er det en god idé, at du drikker 2 eller 2,5 liter væske om dagen. Nummer 2 råd er at trykke på et punkt under knæhasen, der hedder blærfører. Punktet viser jeg dig her. Der har du benene, personen ligger på maven, og så få nogen til at trykke dig med tommelfingrene på de her 2 punkter. Gerne tryk til, og især i den side, hvor der er rygproblemer. Mit tredje råd til dig er at lave ingefæromslag. Opskriften på ingefæromslag finder du på min hjemmeside www.desuki.dk/ingefær. Det var det for nu. Du er velkommen til at kontakte mig, hvis du har andre spørgsmål vedrørende andre rygproblemer, whiplash, også kaldet piskesmæld, ischiasproblemer osv. Vi tales ved.